Efter 10 timers kørsel, så er vi kommet op til Storsøen i Norge, hvor vi skal være de næste par dage og campe, fiske, lave noget god mad. Jeg har medbragt mig min gode ven, Jakob Kardi, og som I kan se, så er det ved at være ret så mørkt, så vi skal til at finde en camp, lave noget bål og få lavet noget mad. Vi har fået et rigtig stabilt bål op. Kardi står for de store stykker. Så har vi cirka gået en lille times tid fra bilen af. Vi skal have lavet noget aftensmad. Vi ligger tæt på vandet. Det gør vi også. Har fredfyldt, og der er en los i nærheden. Vi har lige set en masse spor fra lossen. Vi tror, det er en los. Det er blevet bekræftet. Okay. Det er en los. Men de er bange for mennesker, så vi kan sove trygt. Det kunne være lidt sjovt at stå op og se den i morgen. Det kunne være vanvittigt at se en los. Så jeg lige lidt videre. Menuen i aften, den står på snitsler med kartofler. Og grillede grøntsager. Nej. Det er ligesom at ligge med indersiden. De er kolde. Det er vitterligt så koldt, at det her næsten er frosset til is. Let's go! Morgen. Klokken er 7. Vi har sovet 8 timer. Cirka. Det har været en kold nat. Der har været minus 15-16 stykker. Så skal vi op gang i bålet. Solen står op om en time. Der er så også lige noget, man skal vende sig til, det der med, at alting fryser altså bare fuldstændig. Ja, prøv lige at vise olien der. Det var måske heller ikke det smarteste at tage den med, men vi lærer jo. Ja. Det er sjovt, hvor anderledes det er, når det er mørkt, hvor så man helt, man er på dupperne, og man er sådan helt alert, og vi hører en lille lyd, og vi river begge to bare kniven frem, og nu sidder vi præcis det samme sted, havde det været mørkt, havde vi siddet sådan her. Planen er nu, at vi pakker sammen, så finder vi en ny camp, hvor vi forhåbentlig kan fiske lidt. Det bliver en overnatning her i nat. Vi har vandret cirka 10 km i dag. Og har fundet et sådan nogenlunde jævnt område. Men det er ikke helt så jævnt, men det er nok det tætteste vi kommer på. Men vi har en fantastisk udsigt. Så over på den anden side søen. Så nu skal vi prøve lige at slå en camp op ret hurtigt. Så vi kan komme ned og fiske. Så kom solen også frem. Efter nogle dage, hvor det har været, det har både været minus 18 og minus 10. Men lige nu, der er det sgu næsten for varmt. Kæft, det er fedt. Kæft, det er fedt, det her. Det er næsten sådan, man bliver rød i hovedet. Ja, men ikke allerede var det.
Du har fortalt, at de går meget dybt, fiskene i søen. Så jeg ved ikke, om det er bare røverhistorier for at få turister til som os. Det går sgu ikke som, som forventet. Vi har så småt fisket en times tid nu her. Der har desværre ikke været noget. Vi er stadig optimistiske, men jeg kan godt mærke, at der er nogen, der begynder at blive lidt utålmodige. Så den går ud, min? Ja, min er da ikke kulde sort. Du skal heller ikke holde med flammerne. Jo, jo, jo. Ej! Så må vi lige lave en vurdering. Efterfuldt. Vurdering? Hvilken pølse, der blev flottest? Det gør de. Du har aske siddende på din. Ja, min den er helt fucked. Det er altså bare en sort pels, det her. Det fås ikke bedre, det her. Ja, det er altså ikke. Ja. Brug den der til at holde under den. Står den og hygger sig. Ja, det er for meget med. Jeg røg i en pølsebål. Oj. Hvad er den? Nu begynder det at blive varmt. Oha. Den helt gode. Klassikeren. Det bedste råd, jeg ligesom kan give, når man er på kolde ture. Varm vand ned i drikkedunken. Så bliver den lidt væk fra bordet, fordi shit, det er varmt. Og så skal den ned i soveposen. Så er der bare rigtig god varme hele natten. Håber, I kan bruge tricket. Det begyndte at blæse lidt op. Og begyndte at sne. Og det blev en rigtig kold nat. Første del af en fantastisk tur blev afsluttet. Der er ingen tvivl om, at man føler sig meget lille og sårbar i et barsk miljø som dette. Med både hård kulde og vilde rovdyr i baghaven. Vores tur den slutter ikke her. Vi tager bilen videre og kører ca. 25 km over på den anden side af Storsøen, hvor vi skal være et par dage. Der har vi hørt ulvehyl. Vi kommer til at skulle vandre og campe og fiske og forfølge de mange fodspor, som naturen har introduceret os for i håb om at se nogle vilde dyr. Jeg håber, I nåede videoen og vil følge med i næste video af vores Norge-tur.